Hey, jeg skal fortælle dig en hemmelighed. Jeg fortæller den til kun dig. Og du må love mig ikke at sige den videre. For det kunne sende chokbølger igennem hele vores kultur og struktur. Intet vil blive det samme, hvis det her slap ud. Så kan vi aftale, du og jeg, at du ikke siger det videre. Inden jeg fortæller historien, så er der lidt baggrund. Jeg er nemlig en mand, der har været undercover i 17 år som kvinde. Jeg er opdraget og behandlet som en pige med alt, hvad der følger med. Og det vil sige, at jeg tæller hurtigt, fordi jeg er bange for at blive afbrudt. Jeg fylder så lidt jeg kan, når jeg sidder sammen med folk i en sofa. Jeg tager imod komplimenter stadig ved at tælle mig selv ned. Men nu kommer hemmeligheden. Er du klar? Da jeg erklærede mig selv som mand, da verden så, at jeg var en mand, så skete der et monumentalt skift. Forestil dig det her. Jeg bliver aldrig afbrudt. Folk lytter til, hvad jeg har at sige. Jeg behøver ikke være sød, eller god, eller taknemmelig. Jeg behøver ikke hjælpe med at rydde op bagefter. Jeg kan tale så direkte, jeg vil, uden at folk bliver forskrækket. Jeg sparer tusindvis af kroner og oceaner af tid. Og jeg er så tryg på gaden om natten. Men forestil dig, at du brød vores aftale, og du gik ud og sagde det videre, og de sagde det videre, og pludselig var der en masse kvinder, som var retmæssigt rasende, og slet ikke var konstruktive eller kompromissøgende, og indså, at måske er det for sent at søge ligestilling. Måske skal vi tage skridtet videre og tro med hævn. Men det er det, aftalen er til for. Den beskytter os begge to. Vi skal se det større perspektiv, og vi skal gøre det fælles bedste. Men hvis du stadig lytter med, og du stadig overvejer at bryde vores aftale, og dele det, jeg har fortalt i dag, så vil jeg anbefale dig at rejse dig op, rank ryggen og sige efter mig. Skål.